Det er hårdt at være iværksætter. Måske også over, end jeg regnede med. Der er lavet tusindvis af flødeboller i Michaels køkken, før det endelige resultat var klar. Og laver flødeboller, så tager vi 2 timer om at lave 20 flødeboller. Og så siger de, hvor er I åndsvagt at stå og drømme om at sælge millioner af flødeboller. Jeg laver lige lidt skål her. Men det er jo også fra starten af. Jeg har sagt, vi tror på produktet. Flødebollerne er 100% økologiske. Andet skal der ikke laves under navnet Ærlig. Et produkt, der derfor må bære økologimærket. Vi har i Danmark været first mover på det, så når vi går til udlandet, kan man så sige, så er det virkelig et kvalitetsstempel i sig selv, at vi er økologiske. Kommer godt med lys ind nu. Det er nemlig udlandet, de to iværksættere ved erobre. Snart åbner de produktion i Hårby. Det hele bliver sat i stand til fødevarer her. Og kan her producere 1 million flødeboller om måneden. Disse drømme vækker begejstring hos Økologisk Landsforening. Lige præcis Ærligs produkt, som jo er flødeboller. Det er der stor efterspørgsel efter Sweden Snacks, som vi kalder dem. Så det er rigtig godt set, det her med at kigge eksport. Det tror jeg, de vil få kæmpe stor succes med. Den fynske flødebolle skal ikke blot være økologisk. Den skal også produceres klimavenligt med vindmøllestrøm og energi fra biobrændsel. Hvis vi bare kigger på vores allerstørste eksportmarked, som er Tyskland, så vi eksporterer 42% til det tyske marked. Og det er rigtig langt fremme, også med hensyn til klima og til bæredygtighed. Og det giver os faktisk en kæmpe fordel, at vi har tænkt det hele vejen rundt om produktet. At vi også tænker klima, at vi også tænker ansvarlig produktion. I Hårby drømmer de om millioner af flødeboller på deres måde og på den danske måde. Jeg har aldrig været i tvivl om, at vi skulle lave økologiske produkter. Og så er det jo bare dejligt, at vi bor i et land, hvor vi har så stort fokus på økologi, som er noget, der kan hjælpe os med at eksportere. Så vi vil egentlig ride med på den bølge, Danmark har skabt på økologi.